vi ender på den her. Så vi skal en tur til Alsace. Jeg ville aldrig have fundet den, Christian, hvis ikke du havde hævet den frem. Nej, det er et spændende valg, og den har de der toner, som vi snakkede om. Lidt brøde toner, den havde det der lidt pærede, men stadigvæk masser af karakterer. Så jeg er da fuld med i jeres valg af den her, som... Hvis nu er det jo faktisk, det var den allerførste, vi smagte. Den allerførste flaske, vi fik lov at smage, da vi lavede den store smagning med 15 flasker. Ja. Nu tager vi lige et hug her, fordi man kan jo have glemt det. Ja, og det er jo lidt en, altså hvis man godt kan lide bobler og champagne og sådan noget, så er det faktisk meget anderledes det her, ikke? Det er præcis. Men på en rar måde. På en eller anden absurd måde er det som om nogen har taget den bedste cider, der findes i verden, og knaldet i en SodaStream. Ja, lige præcis. Den har sådan en dejlig vinter, det der pære, og det er præcis. Sådan meget vinterhygge. Den står knivskarpt, og jeg vil sige, den kan jo godt trække ind til maden. Altså starte ud med den her juleaften, eller når man lige inden går over i næste vin, altså så kunne det her være et ret godt bud. Eller dagen efter til julefrokosten, at man ikke til silden, som vi også kort var inde på. Så. Og jeg ved, der er jo mange, der kører den lidt stramme juleaften, hvor man ruller ind. Nu er det, fordi min familie, vi har altid kørt sådan noget 7 dage back-to-back, være sammen. Det er ikke alle familier, der gør det, og kan det. Så der er nogen, der laver den, hvor du ligesom ruller ind kl. 18, bum, og spiser lidt mad, pakker nogle gaver op, den tager med 3, tuller hjem igen. Ja. Så det er jo sådan lidt mere selskabsagtigt. Der kan man sige, at den her, den vil være flot ud fra, jeg ved, Jamie Oliver har en doktrin med, der må aldrig gå mere end 30 sekunder, for at nogen kommer ind ad døren, til de har noget i glas, eller til de har et glas. Ja. Det synes jeg, at den her kunne fungere enormt godt til at sige velkommen, så er der jul, højt humør, for den har stadig noget duft, den er ikke bare sådan tung, klassisk champagne. Enig. Virkelig lækker. Jamen, skål på det. Skål. Glædelig jul. Ja, glædelig jul. Første advent. Jamen, smagsprofilen på det her er jo sådan meget, altså vi var meget inde på det her sådan pærede, æblede karakterer i cideruniformen, men den har også den der meget brødet karakter efter, og det er jo ikke briochebrød, det er ikke smørret, det er ikke det her sådan smørret brød, det er lidt mere sådan rugbrødet karakter, der kommer. Klar med surdejs. Ja, lige præcis. Surdejen er faktisk et rigtig godt eksempel på den. Og det fascinerende produkt, at vi har med at gøre her. Ja, den er rar, den der. Jamen, og jeg kan godt lide, at den er tilpas anderledes, så man også føler, man ligesom, som vi selv jo begge to havde det lidt sådan, gud, spændende. Det var slet ikke det, vi forventede på en eller anden måde. Det synes jeg er rigtig rart ved den der. Ja, fordi det er absolut ikke, hvis man har prøvet en god cider, den kan jo også virkelig være ude at rive. Ja, det kan den. Det er slet ikke sådan, der. Men det er omvendt heller ikke som en champagne. Bare med man tænker ikke over, at altså, den er så lav på dosage. Altså, den er simpelthen sukkermængden. Det er sukkermængden per liter. Altså, jeg tror, vi er nede på 0,6 gram per liter. Det er jo, altså, det er jo meget den laveste liga overhovedet. Okay. Altså, det er nærmest sådan en non-dosage. Ingen restsukker, eller man har kørt sukker i efter. Ja. Og det er også passende selvfølgelig, at det er første advent, fordi vi er længst fra jul. Det er vi. Og det er måske også den vin, vi har valgt, der er længst fra klassisk julemiddag. Lige præcis. Den her Lune Arbois, og ikke Arbois, som er et andet område. Arbois Bulle, en vidunderlig vin. Nu lige akkurat kan jeg nå, mens jeg siger farvel og tak, og få et sidste hug af den. En cremant med virkelig smæk på frugtsmagen, uden det bliver en cider, og uden det bliver sød. Lige præcis. Det er første vin, første advent. Slå løs. Nu kommer anden advent.